Vi er et hjem, der beskytter unge kvinder. Vi modtager trusler hver uge. Men på ingen måde noget, der kunne forberede os på det her. Hun blev fundet sådan der i morges. Send det ind til retsgenetisk så hurtigt som muligt. Englemager. Det er et gammelt udtryk for en barnemorder. Hvordan skal vi ikke kameraet, hvem du er? Hvad tænker du? Jeg tænker, at vores gerningsmand er organiseret og missionsorienteret, men ikke kaotisk. Du fik faktisk en rapport her for knap et år siden. Det er hendes MyFans-konto. Så du kan godt lide at kigge på unge piger, der skærer sig sammen? Jeg har jo ikke gjort noget ulovligt. Jeg tror, vi kommer til at se flere ofre. Hun har også fået Nørrebro. En engle mere mindre. En beta-handler tror, han er en urørlig alfa. Du bliver nødt til at stoppe nu. Så det er bare et spørgsmål om tid, før vi finder ham. Og hvis der er noget som helst, du ikke fortæller os, Grete, så er det nu, du skal sige det.